Hvis man har fået indopereret implantater på et tidspunkt, så har man besværliggjort undersøgelsen af brystet en lille smule. Men det betyder ikke, at man ikke kan undersøge et bryst for brystkræft. Det kan man godt. Den vigtigste undersøgelse, hvis man har en mistanke om brystkræft, det er at lave det, der hedder en mammografi. Og der vil det være sådan, at man foretrækker, at implantatet ligger under brystmusklen. Så kan man lave den bedste mammografi. Men ved mammografien, der får man ikke alt kirtelvævet med. Man får mere kirtelvæv med, når man ikke har implantater. Og det gør, at den mammografiundersøgelse skal suppleres med en anden form for undersøgelse, og der bruger man typisk en ultralydsscanning. Kombinerer man de to undersøgelser, så regner man med, at det er stort set lige så godt som en mammografi. Men der er ingen garantier på det her område, og hvis man vil have 100% bedst mulighed for at kontrollere sit bryst, jamen så er der kun et svar, så skal man lade være med implantater.